Nyt spot. Nye glæder. Jeg er kommet ud til Skjoldnæs, og jeg har faktisk ikke taget snigerparkeringen i dag. Fordi min plan er faktisk at gå ned heroppe ved selve fyret. Kom ned og fiske det første stykke med enkelkrog. Forhåbentlig i lidt vand med fuld gang og smæk på skillingen i. Og så selvfølgelig gå amag mod læstykket. Og så stille, så vil jeg egentlig skifte til rå, når jeg kommer det i amag. Men halv kop kaffe. Nyt spot. Ah, der skal jeg finde sådan en fisk i dag. Det er jo ikke sjovt at skulle have pølser og øl til frokost, uden at have en fisk i hånden, men det bliver svært, men det skal have en chance. Hver gang man står her ved Skjoldnæs, så drømmer man bare om store fisk. Alt ser simpelthen så perfekt ud. Altså, der er dybt vand, der er strøm, der er masser af tangplanter. Altså, det ligner bare, at her der skal simpelthen bare gå fisk. Men det er ikke herude, jeg ligesom går og fanger de store fisk. Men det kan være, der bliver lavet om på det i dag. Nu skal jeg i hvert fald have dækket noget vand af. Det her, det føles meget bedre. Meget bedre. Så tager vi lige kast baglæns, inden jeg går den vej rundt, jeg vil. Jeg kan faktisk ikke finde ud af, om jeg skal gå om i vinden, i stedet for at gå om i læsiden. Jeg tror nu egentlig bare, at jeg tager kanten rundt. Jeg kan jo altid tage et stykke mere. Det er... Jamen, det her, det skriger jo på fisk. Så skal de bare være her. Men Skjoldnæs, det er et lækkert sted. Der skal altså være fisk en gang imellem. Nå, jeg skal den vej her. Jeg får lagt en masse kast derud af, og så får jeg ellers bare gået noget kyst af. Jamen, stadig ingen fisk. Nå, jeg snakkede om, da jeg kom længere her med, at når der blev lidt mere læ, og vandet blev lidt klarere, så vil jeg simpelthen skifte til rå. Og rå og rå, men det her, det er i hvert fald den her sand i grå. Jeg beholder min enkelkrog på, simpelthen fordi der er så mange af de her fioner i vandet, og de står simpelthen super højt. Normalt vil jeg bare have sat trækrog på og gået ud og fisket ude på siden derude. Men der er simpelthen så meget af det her brune fedt i vandet, at jeg føler simpelthen, jeg går som på en skøjtbane. Og jeg giver altså ikke rende rundt ud i vandet og skvatte rundt til højre og venstre. Så jeg går heroppe i vandkanten, hvor der ikke er glat. Og så kaster jeg simpelthen ud over. Og så må jeg håbe på, når den der fisk på et eller andet tidspunkt gider banke på derude, at den hænger fint nok på enkelkrogen. Plejer det at gøre. Men jeg går simpelthen heroppe på land, fordi at, jeg har prøvet at gå de første 100 meter derude, og jeg har kigget om, at jeg havde mistet min filtsål, eller hvad pokker der var galt med min... med mine vadestøvler. Men det er simpelthen, I kan se på stenene dernede, det her brune, der snasker rundt dernede. Og på stenene her, det er ikke fordi, det er sovset inden det brune, men det er simpelthen mere glat end en skøjtbane, fordi det er det her mærkelige fedtealger her. Altså, det er noget værd noget at gå i, og jeg gider simpelthen ikke skvatte rundt. Så jeg går herop i vandkanten. Det fungerer fint nok. Jeg kommer ikke til at mangle mere end 3 meter i kastet, for om jeg går her eller 3 meter ude, det er sådan set fuldstændig irrelevant. Kommer bølgerne lige fra færgen. Det er måske meget lækkert, hvis der så lige kunne komme noget fisk samtidig. Men jeg går simpelthen herop, fordi det er noget frygteligt noget at gå derude. Og det får mig så igen til at tro, jamen, når der er de her fedtede alger overalt på stenene, er der så overhovedet fisk her. Men det, jeg kan håbe på, det er, at der kommer fisk trækkende forbi, og jeg lige kunne ramme ind i dem, fordi at, der er nu lige store eller lige små chancer, uanset hvor jeg fisker henne sådan en sommersøndag her. Men det er jo fællestur, så hvis vi ikke giver det et skud, så skal vi i hvert fald ikke brokke os over bagefter, hvorfor vi ikke var med, og hvorfor vi ikke lige var ude at få en pølse, og er vi heldige at fange en fisk? Jamen, vi skal have nogle point på den tæller der.
Ikke at jeg går efter at vinde noget som helst, men det er da bare sjovt at være med i den interne konkurrence over. Det er jo en konkurrence, når man vejer sin fisk ind og tæller point. Så for mig er det da lidt sjovt, hvis man kunne være med herover i top 3 eller et eller andet. Altså de lokale herover burde kende det hele meget bedre, end jeg gør. Jeg er jo bare en turist i et sommerhus herover. De lokale herover, der går mange af dem, jeg fisker med, og der er med på fællesture her. Jamen det er jo folk, der går og guider, og folk betaler penge for at komme over og fiske sammen med. Der er jo en 2-3 guide herover. Og de burde om nogen kunne fange flere fisk, end jeg gør. For jeg er jo ikke guide. Men lad os nu se. Nu har jeg simpelthen sat den her lysegrå rå på herude af. Og I kan altså se, der er masser af andre tobiser eller hornfiske yngre. Det er svært at se ude i kastet. Men når mit avn lander derude, der er altså yngel, der følger med ind. Der er også nogle stykker, der følger med ind her bagefter, nu kan jeg se. Og det må være hornfisk eller tobis. Så der er liv her. Kan der altså også dyppes en fisk op? Det skal der kunne. Men jeg går i hvert fald hen til det famøse træ, I også har hørt om før. Som selvfølgelig her under højsommeren har det altså ikke gæt mig fisk derhenne. Men hvis I går tilbage og kigger under nogle skoldnæsvideoer, så ved I, hvad det er for et træ, jeg nogle gange har gået hen. Og det har godt nok haft lidt frugter med sig, det træ. Men lad os nu se. Det kunne være lidt sjovt, hvis vi kunne få støbet en fisk eller to op. Og der er alle de her, ja, de hedder fioner herude. Så derfor har jeg simpelthen min enkeltkrog på, for ellers så vil jeg simpelthen skulle ud og hente den konstant. Men hurtig status. Havnskift. Pladsskift. Det har hjulpet lige lidt indtil videre. Men jeg har ikke givet op. For jeg føler, det her sted, det kunne altså godt overraske på en god dag. Og det må det rigtig gerne. Så vi ser. Jamen, der er en time til, at jeg skal op og have frokost. Og så er fisketuren egentlig over. Jeg når ikke et spot mere, så jeg er egentlig bare gået nord for Skjoldnæs. Det plejer jeg ikke at gøre, men jeg har lige gået en frisk travetur deromad. Upgradet til 19 gram sanil i motorøl. Klassiske perler. Masser af svævende tang i vandet. Masser af ålegræs. Rigtig fin sidevind. Så nu må det simpelthen bære og briste det sidste stykke herinde af. Hvis jeg ikke får noget på de sidste 300-400 meter, jeg har hen til trappen op til bilen, jamen så har jeg jo indkasseret mig en nultur her til fællesturen. Og det er jo fint nok med en nultur. Men på fællesturen, det er noget skidt. Men prøv nu at høre her. Jeg har haft en konge dag. Jeg har været ude på flere spots. Jeg har været ude i alle slags vind og vejr. Her der blæser det, og bølgerne står på. Jeg har været ambe, der har været læ. Jeg har gået i morges i solopgang. Jeg kan ikke rigtig, klage over noget som helst i dag, enten jeg mangler fisken. Men der er jo de ture, hvor vi mangler fisken. Og så må jeg jo bare lægge elastikken dobbelt næste gang. Det, der bliver fedt næste gang, jeg kommer på Ærø og fisker, det er, at jeg er faktisk bange for, at jeg ikke kommer over og fisker før, at der er Ærø Havørred weekend. Og hvis I tænker på en dag at skulle tage til Ærø og fiske, jamen så weekenden med Ærø Havørred weekend, det er simpelthen en oplagt weekend. Det er ikke weekenden, I skal tage herover, hvis I vil gå alene ved kysten, som jeg har gået og snakket om rigtig mange gange, at man kan gå her helt for sig selv og fange nogle fisk. Ærø Havørred weekend, jamen der skal man tage herover, hvis man vil møde en masse andre lystfiskere og møde andre folk på kysten. Og så ellers bare håbe på, at man lige kunne få en fornuftig fisk, og så kunne få vejet ind og måske få en af præmierne. Men sidste pus her fra Skjoldnæs. Jeg fisker hen til trappen. Jeg tror, jeg har en 300-400 meter.
Og hvis der ikke er fisk, jamen så får I en afslutning på selve fisketuren. Og hvis der kommer en fisk, så er I jo med som altid. Ja, uanset hvor lækkert det ser ud. Ingen fisk overhovedet. Jeg havde et prik i morges inden solopgang, hvor jeg lige havde den der vivl bag sandelen, inden jeg lige trak den op af vandet. Eller har der simpelthen, ja, mildest talt, overhovedet ikke lugtet af fisk sådan en hel dag. Så nu er jeg taget op til bilen, kan jeg lige tage en halv kop kaffe. Og når jeg tager en halv kop kaffe, så skal jeg til Bognæs og have pølser. Og når jeg er ved Bognæs og få pølser, så får I lige en afslutning på videoen på vej hjem i bilen. Så se endelig med nu. Jamen, fællesturen færdig. Ingen fisk til mig. Og jeg fiskede ellers en masse forskellige steder. Jeg synes, der skulle stå nogle fisk. Jeg var ude til fællesspisning bagefter, hvor vi lige fik lidt frankfurter, en øl. Dejligt. Vi var 7 mennesker derude, og der var ingen, der havde fanget fisk. Så 7 mand på kysten på Ærø, alle sammen med nulbong. Så desværre ingen fisk, men når man nu har trukket en nultur, og 6 andre ud over mig har også gjort det, jamen, så kan man jo nok ikke gjort noget forkert, så er der jo nok bare ikke lige fisk de steder, hvor vi har været, selvom vi har været mange, og vi har faktisk været mange forskellige steder, og vi har ikke engang gået sammen eller noget, altså det er forskellige steder på hele øen, så øv bøv. Men endnu en nultur, og som I ved, jeg lægger jo alle mine fisketure op, så selvfølgelig kommer der perioder med nulture, ligesom alle andre også har deres nulture på kysten, så har jeg jo også. Så Ærø Sportsfiskerforening fællesture. Nul fisk til alle, så det betyder, at jamen, så kommer man jo ikke bag ude på ryggen der, for der var ikke andre, der kunne veje ind. Så tak fordi I så med, og husk at gå ind og subscribe og like og alt det der, hvis I synes om det her. Det vil hjælpe mig gevaldigt, og ellers ses vi i den næste knækkerbræk.